Christoffer hos Snevagten, så står vi altså herude hos Mercedes i Herlev. Her skal vi fjerne sne bag ved mig. Det er jo en kombination af små maskiner, kæmpe store maskiner, finjustering op fra cockpit ned igennem rækker af millionkroner dyre biler, hvor vi skal have sneen op på lastbil, skal korrekt til deponering. Alt sammen leveret inden for ganske få timer for at sikre opretholdelse af driften hos netop kunden her. Ned igennem rækkerne her hos Mercedes, der ligger der masser af sne. Det er jo noget, der skal fjernes og gøres åben, sådan så butikken her kan blive ved med at håndtere deres kunder. Udover sikkerhed og tryghed, så leverer vi jo også bare infrastrukturen, der skal til, for at kunderne kan holde åben deres butik. Vi har blandt andet en stor Volvo gummiged. Det er den, der skal læsse lastbilen. Så er der en mindre minilæsser, der kører rundt og laver finmanøvrerne mellem bilerne, som fører sneen ud til den større enhed. Ved siden af, der har vi jo lastbilen, som er den, der skal læsses og gøres klar til at køre til deponering. Det er deponeringsaffald klasse 2, farligt, fordi vi samler ting op fra jorden af. Så der er selvfølgelig korrekt prøvehåndtering og deponering af sneen med i sådan en aftale her.